176, 191, så er pigemål på 21. Kontinental bestod materiale på i 2002 med 8 i kapacitet og ledighed i dressur. Han var sjællandspavillonist i 2004. Han var far til bedste 2 års. Kontinentalen har også været dagens hingst, dagens åndehingst i hingstedagen 2003 til 2005 og 2007. Kontinentalen har startet 11 klasser i 2007 til 2008 med placering af de 8, og næste gang kommer Kontinentalen til start, og næste weekend i Hillerød, hvor han starter MA og St. Grib på St. George. Hans far, det var Casino, som i dag er B-hest i dressur. Hans mor, det var Michelle, som er kåret med 10 point. Og hele søsken, det er Michelle. Hele søsken til Michelle er Frohmanns Tine, som er kåret med 8 point og B-hest i spring. Sammen 60 gode flot hengst og hængstekort i 1994. Kontinentalen står til afsluttelse hos ejer i april, maj, juni. Og der er mulighed for transportsæde og alternativ EU-forsæde.